Jeg søgte ind på BP, fordi jeg havde hørt fra en arbejdskollega, som starter på idræt, at der er en masse fede udfordringer, der er en masse fede ting her på Poul Petersen. Og jeg undersøgte på nettet og fandt ud af, at det var en uddannelse, der passede perfekt til mig og til mine behov. Jeg havde hørt igennem mine arbejdskollegaer, at det var bare rigtig, rigtig fedt studie, hvor man fik lov til at udfolde sig inden for friluftslivet. Så det var grunden til, at jeg søgte ind, og fordi det var i midten af København. Kajakker, fordi vi er super gode til at sejle kajak. Vi laver masser af grønlændervændinger. Det allerbedste, det vil jeg sige, det er kajak. Og så håndværksfaget, hvor vi selv får lov til at bygge vores egen kajak, og får lov til at føle, får lov til at få en sjæl med i vores kajak. Det synes jeg er fantastisk. Det giver mig en indsigt i værdien i at sejle kajak, at det ikke bare er et produkt, man sejler i, som bare er produceret et eller andet sted, men det der med, at man selv har lavet det, og man selv får føling med det, det er altså guld værd, at man selv har fingeren med i alt det, man laver. Jeg føler selv, at jeg lærer meget mere ved at være aktiv, end hvis jeg sidder på skolebænk og skal terpe. Så det giver mig rigtig meget, at vi lærer gennem leg på den måde. Det er fedt at have et studie, hvor du er meget aktiv, i stedet for at du sidder med hovedet nede i en bog. Den bedste oplevelse er helt klart at starte på studiet et eller andet sted. Møde nye mennesker og det sociale, der er i det. Det synes jeg er super fedt. En ting er, at man kan lære en hel masse af sporten, men også at man kan lære en hel masse andre, og de kan give en noget. Det er helt klart sammenholdet med klassen. Det er en fantastisk klasse, jeg går i. Og lærerne er så engageret, og så bare det, at du laver det, man kan lide hver dag. Alle herinde brænder for idræt, alle herinde brænder for friluftsliv, og det er så fedt at være sammen med 114 unge, som brænder for det samme.